I København, nærmere bestemt postnummer 2200 Nørrebro, bor 17 fantastiske kvinder, alle med indvandrerbaggrund. Disse kvinder er dybt engagerede i at hjælpe andre indvandrerkvinder. Deres opgave er at støtte og vejlede isolerede kvinder og deres familie, så de får tillid til at blive aktive medborgere i det danske samfund. Ja, her er de så. Altså næsten alle 17. Det er nemlig ikke nemt at samle dem, da de altid har travlt eller har gang i en aktivitet eller to. De 17 kvinder er ansat på Nørrebro Bibliotek og Medborgercenter med 10 timer hver om ugen. Det er vi rigtig glade for på biblioteket. For vi ved med garanti, at vores mange gode tilbud kommer ud lige præcis til de mennesker, der skal bruge de mange muligheder, vi har at byde ind med til Nørrebros borgere, uanset etnicitet. Bydelsmøderne er uddannede og trænede guider til forskellige kommunale tilbud. De rådgiver primært inden for børneopdragelse, uddannelsesmuligheder, sundhed, kultur og foreningsliv. Men skulle der komme et spørgsmål uden for disse kategorier, finder bydelsmøderne vej til svaret gennem deres stærke og solide netværk. De tager nemlig deres opgave som Nørrebros bydelsmøder meget alvorligt. Med åbent sind og store hjerter banker disse 17 kvinder på andres kvinders døre og spørger, om der er noget, de kan hjælpe med. Det bydelsmøder kan, som ingen andre kan, er at åbne døre, som ellers er lukket for omverdenen. Bydelsmøderne er altid klar til at møde andre kvinder der, hvor de er. Det kan være på legepladsen eller i Føtex. Det kan være på gaden eller i jobcentret. Altid er de Nørrebros lokale rådgiver, og de opmuntrer andre kvinder til at tage del i det offentlige liv. Bydelsmøder på Nørrebro laver hver uge caféaftener for andre kvinder, både i lokalområderne, som Møllnerparken, og på biblioteket. Til disse aftener kan de formidle viden om forskellige emner, lige fra sund kost, og hvor vigtigt det er at lave motion, til hvordan og hvorfor man bruger en digital signatur. Bydelsmøderne arrangerer også aktiviteter uden for kvindernes lokalområde. Det kan være sportsaktiviteter i Nørrebrohallen, ture til Koko-skole eller indvandrerkvindecenter. De tager også den første svære samtale med kvinden, hvis mand er voldelig i al anonymitet på biblioteket. Eller de hjælper dem til at få lige præcis den rigtige litteratur til træning af deres danske sprog. Det er med stolthed, jeg nu vil lade bydelsmøderne fortælle deres egne historier. En lys søndag morgen, kort efter min 26-års fødselsdag, sidder jeg og læser en avis på min dejlige altan. I avisen lægger jeg mærke til en artikel om bydelsmødre, og jeg glæder mig over, at vi ved at blive kendte. Pludselig går mine tanker tilbage til februar sidste år, hvor min dansklærer Barbara ringede og inviterede mig til en projekt, bydelsmødre, og temaet var børneopdragelse fra 0 til 18 år. På det tidspunkt var jeg i gang med en sosu-hjælperuddannelse og var i tvivl om, at jeg skulle deltage. Men jeg besluttede mig at deltage. Det var den bedste beslutning i mit liv. Kurset har ændret mig, både personligt og fagligt. I 2003 landede jeg i København. En ung pige fuld med energi og liv, masser af ønsker og drømme om at hjælpe og rådgive de andre til at få livsoverskud og et smil til ansigtet. I dag er jeg gift og har 2 skønne piger. Jeg læser stadigvæk til sosu-assistent og har et drømmejob som bydelsmødre. Det var Barbaras telefonsamtale, som ændrede mit liv. I mit liv fremover vil jeg skabe kontakt og netværk til folk, som har brug for min hjælp med et smil på læben. Og jeg får tak for hjælpen til gengæld. I dag sætter jeg en livregler til mig selv, at jeg tror på alle mennesker, som jeg møder på vej gennem livet, har noget særligt vigtigt for mig. At vi alle går det bedste, vi kan ud fra vores opfattelse af os selv og virkeligheden. Jeg kom til Danmark 4. januar 1997, fordi det var krig i mit hjemland. Jeg havde min 2 døtre med, Hudson var 5 år, og Maura var 2 år. Jeg var fastebår 7 måneder i Sandholms lejr. Derefter
opnåede jeg opholdstilladelse i Danmark. Bagefter flyttede jeg en lille by Åbæk og boede der 7 år. I løbet af den tid fik jeg min tredje datter, 12. maj 1999. Hun hedder Safa. Jeg er meget glad over mine 3 piger, som nu er 18, 15 og 11 år. I 2004 flyttede jeg til København, og i 2005 kom min danske statsborgerskab. I Danmark har jeg mine børn fået det, vi mangler. Fred, indlæring og sundhed. Vi er alle 4 meget glade for at bo her, og jeg takker danske regeringen meget. Jeg er blevet buddhismor, fordi jeg kan lide at hjælpe folk og tale med dem og vise dem den somaliske klub, Kvinnecentret og biblioteket. Og fortælle dem om, hvad man kan bruge disse steder til. Jeg hedder Habiba, og jeg er i Marokko og har læst religion på universitetet. I 1998 kom jeg i Danmark, efter at jeg blev gift. Derefter blev jeg uddannet som pædagog og har arbejdet 3,5 år i vuggestuen. Som buddhismor giver jeg råd og vejledning på arabisk. Det betyder, at jeg kan være lyttende, tålmodig og ansvarlig. Jeg har fået mange erfaringer og har hjulpet mange kvinder til at forbedre deres børnemuligheder og dermed vokser deres selvværd. Sammen finder vi ud af, hvor familiens problemer ligger. Nydanske kvinder kan have mange almindelige problemer. Det kan være på kontanthjælp, det kan være på krisecenter og have en voldelig mand. Det er både hårdt og spændende at være buddhismor. Der er stadig mange, som har brug for hjælp fra buddhismødre. Så jeg håber, vi kan fortsætte. I Marokko siger vi, hvis du lærer en kvinde noget, gavner det hele familie. Hvis du lærer en mand noget, gavner det kun mand. Vi mennesker er så forskellige. Nogle kan klare alting selv, andre har brug for hjælp. Jeg kan huske, da jeg kom til Danmark. Det var vældig svært, både at savne sine forældre, og samtidig at skulle orientere sig i et nyt samfund. Det var heldigt, at jeg mødte nogen, som kunne hjælpe mig hen ad vejen, og det er jeg meget taknemmelig for. For tiden arbejder jeg som pædagog og som buddhismor 20 timer om måneden. Som buddhismor kan man bruge sig selv og sine erfaringer. Det udfordrer også mine faglige kompetencer, og jeg får andre udfordringer end dem jeg får i vuggestuen med små børn. Jeg er mere i den personlige sfære, da jeg opsøger folk i deres hjem, og jeg kommer ud til dem, som de offentlige instanser ikke kan nå. Tak for Buddhismor-projektet. Det kan være den hjælp, som netop får nogle mennesker videre i deres liv. Mit navn er Serine. Jeg er 38 år og mor til 3 børn. Jeg kom til Danmark i august 1993, fordi jeg blev gift med en mand, som boede her. Jeg er palæstinenser, opvokset i Beirut, og senere flygtede min familie, da jeg var 13 år, til Abu Dhabi. Mine forældre er veluddannede, og har altid lært mig, at uddannelsen er meget vigtigt. Derfor drømte jeg, da jeg kom til Danmark, om at tage en uddannelse. Jeg var i begyndelsen en lille smule deprimeret, for jeg kendte jo ikke det danske samfund. Jeg startede først med det danske undervisning, og opdagede så, at jeg var gravid. Det blev en GMP in Shari. Jeg blev meget glad. Da hun var 1,5, blev jeg gravid med tvillinger. Jeg glædede mig meget. Desværre fødte jeg min tvillingerdrengen for tidligt. Jeg blev så overvældet af sorg. Jeg gik ind i depression. Helt alene må jeg bære sorg. Heldigvis fik jeg Aya senere, og med disse 2 piger gennem var jeg glad.
Nu er jeg parat til sprogskolen, VUC i min 9. plus 10. klasse. I 10. klasse blev jeg gravid og født Heidi i 2001. Jeg fik også dansk pas og kunne besøge min søster i USA. Da Heidi fik vuggestueplads, kan man på Vandløse seminaret. Det var hårdt. Jeg kæmpede med sproget. Jeg var den eneste mor med en baggrund. Efterhånden fik jeg mere selvtillid. Jeg tog at deltage i debatten og gruppearbejde. Da jeg blev færdig som pædagog, fik jeg 11 i min bachelor og meget ros af min lærer. Nu arbejder jeg i en vuggestue. Jeg vil meget gerne arbejde med traumatiserede børn, når min egen børn er lidt ældre. Som bydelsmor kan jeg hjælpe andre kvinder, som lige kom til Danmark og mangler en håndsrækning. Jeg hedder Samar Subi, og jeg er palæstinenser fra Libanon. Nu har jeg boet i Danmark i 25 år. Jeg er gift og mormor til 8 børnebørn. Det er en naturlig ting for mig at beskæftige mig med frivilligt arbejde. Og jeg er blandt andet formand for Kvindeklubben i Mjølnerparken og formand for Palæstinensisk Kvindeforening i Danmark. Som bydelsmor har jeg gennemgået kurser i børneopdragelse, sundhed og kvinders rettigheder. Alle emner, som skal videreformidles til isolerede etniske kvinder i deres boligområder ved opsøgende arbejde. Jeg taler arabisk, engelsk og svensk, så det er ikke svært at tale med disse kvinder og hjælpe dem. Som bydelens mødre bygger vi bro mellem disse familier og kommunen. Mange kvinder er bange for selv at henvende sig. Jeg prøver at skabe tillid mellem parterne. En dame skulle have hjælp til at forstå det danske uddannelsessystem. En anden dame skulle have lov til at rejse på besøg i sit hjemland og manglede et pas. En mand kom her på Tirsdagscaféen på Nørrebro Bibliotek og skulle have hjælp til at flytte hans søn over i en ny skole.